Vesper fejlede på kurs. Ved de? Nej, de lavede det der langsomt slå. Vesper, han fejlede på kur. Patrick gik over på klippen for at grine af ham. Run! Okay, her. Okay. Hell no. Oh shit! It's the Popo! What the fuck? Okay, so don't go that way, noted. Jesus Christ. Jeg fandt ud af det. Land mig. Jeg fandt også noget. Der er bottles her. Okay, jeg fandt en masse. Okay, vi har brug for bottles. Bottles Skal man bare med? Jeg tror nok, vi kan nå at løbe bagom den der. Okay. Det er done. No fucking way. Ja, jeg prøver. Oh shit, løb. Lad mig lige se, hvordan er den virker. Flight lige på den. Hvordan virker den her ting der? Den aktiverer ikke før om lang tid. Vent. Den kigger på os, skal vi bare... Jeg synes, vi mangler en. Okay, nej, skal vi bare leave der? Jeg ved ikke, hvordan vi skal leave det der. Hvad? Tag Patrick's krop, tag Patrick's ting, tag hans flashlight. Tag hans flashlight, Marcus. Tag hans flashlight. Nigga, I'm risking my life. Go. Okay, kom. Lad os komme ned. Så fandt du ud af, hvorfor der var så meget lort for free. Ja, jeg tror, hvis vi går ind til skibet, ikke? Vi kan disable de der turrets der fra skibet af, Vi skal nok have scannet det. Ja, det er det. But now we know. Okay, hvor er vores skib henne? Men det der var ikke main entrance, det ved jeg godt, ikke? Nej, guys, kom her. Main entrance er den her vej. Kig. Er det? Ja, kig. Prøv at scanne. Den der var jeg kigger. Main entrance. Nå, her. Ja, jeg se, vi gik ikke main entrance. Vent, Lad what? os gå main entrance. Lad os lige gå til skibet med alt vores shit først. Hvad med at vi går væk? Det er snart nat, nigga. Nej, det vil blive fint. Det er ikke engang tæt på nat. Det er lige blevet nat. Ej, ikke en skid her. Det er fucking Class D. Kom. Ja. True. Ja, Class D med turrets. Okay, Patrick sagde bare fuck us. Fucking vote. This snake ass nigga. This nigga. Hvad er det der? Drop up. Den der båd, den er 30 værd. Se lige, fuck, det der er meget værd jo. Ja. Jeg tror det er profit nok. Boys, hvis I trykker højre klik, I kan se hvor meget værd der er. Total og alt det der. Ja. Nej, det er mere nok. Kom, lad os... Ja. Fuck out of here. Jeg gør det lidt senere, med, når jeg er færdig med at snakke, så skal jeg nok... Kan du slukke lyset, mor? Tak. Nice. Okay, skal vi derfra? Lige lukke der. True, dude. Bruh, imagine man glemmer at lukke den der, så bliver vi bare sucked out. Hvilken grade får vi? The laziest employee. Poor induction grade. Så ja. Kunne have Det er været fint. Panda, what the hell? Jeg ved ikke, hvad der skete lige pludselig. Jeg tog et step ind, og så machine gunner mig bare ned. Det er det lige. Nå, skal vi ramme en anden måne, eller skal vi ramme den her igen? Skal vi putte den her i storage? Skal vi putte den i storage? Ja, true. Lad mig lige se. Erik, husk at recorde nogle af de her. Jeg har recordet det hele, så jeg kan bare... Okay, klar. Okay, nice. Nå, er det herinde, der er storage? Kom lige den her. Ja, det her med store. Nå, vent, jeg kan ikke putte bottles ind, men jeg kan putte der ind. Ja. Small items skal godt. Store items skal vi passe på, vi ikke mister. Panda, du kan grab din flashlight her. Nice. Nå, jeg skal også lige huske at charge jeres flashlight, boys. Jeg laver vores bottles herovre i den anden. Okay, husk at charge jeres flashlight, boys. Vi lander samtidig. Ja, det tror jeg. For er det ikke nat? Hvorfor vil vi lande det samme sted? Nej, det er ikke nat lige nu. Surely, right? Hvis det er nat, så derfor vi. Er det? Hvad er klokken? Nej. Hey. Ja, okay. Okay, det ser ud til, vi gik den forkerte vej. Det er derfor, at vi ikke kunne komme ind sådan. You landed in the cliffs, alright, get the fuck back on, get the fuck back on. Ja, What?
Gæt os Hvad er det? sammen. Hvad er det? Udenfor. Skal vi lige se udenfor? Hvad? Nej, don't go. Hvad var det? Fuck, der var. Vi skulle lige se. Hvad var det, I fucking skrejer? Intet. Det var bare, der stod bare Eclipse Warning, og så var det sådan, okay, that sounds nasty. The laziest. Yeah! Guys, Great har vi lige wasted en hel dag? Ja. Oh my fucking god. Så det er lidt Det er også vigtigt, at vi helt ikke bare Okay, panikker. guys, next day skal counte, nigga. Okay, next day, no troll. Der er faktisk nej, vi har nok Vi har money. mere end nok, vi har mere end nok. Ja, vi har nok money. Ja, okay. Ja, det- Det hele Nå, her. ja. Hvor er vores Vi bottles? kan bare prøve. De er herovre, Ja, de vi er står i herovre. hjørnet, så vi snatcher en eller anden. Skal vi bare prøve den der sofa-mærkelse? Så længe vi ikke alle sammen der. Nej, lad os tage en anden planet. Lad os tage en anden planet. Okay, fint. Skal de søge? Hvorfor tage en anden planet? Sofamørkelsen er gone, det er en helt anden dag. Nå jo. Det er rigtigt, der er ikke mere. Plus, der var stadig fucking Så meget rowdy bare der. ram den, så bare ram den. Bare ram den. Okay. Vi har sådan en tiendedel af... Men hvad hvis den der gun stadig er der? Det var... Nej, fordi det er et What nyt the seed. fuck? Det er et nyt seed, Palle. Ja, så det er altid randomized. Jo, det er. Det er det samme som sidst. Er det? Ja. Få en ny Nå, seed. så er det bare per run. Lad os gå til Nej. Kom. Nej. What the fuck er det her? Get the fuck! Er Markus død? Gå den anden vej måske. Markus er fucking død. Okay, kom. Lad os bare skynde os at fucking tage noget. Ja, Markus ikke... Men vi fandt ud af main entrance er den her vej. boys. Ja, over til venstre. Kom. Ej, vi må... Vi gik til venstre, gjorde vi ikke? Nej, vi gik til højre her. Nå, Ja. okay. Ah, du har ret, okay. Ja, alle der. Jeg tror, vi skal til noget. Alle er her ikke. Hvor er Palle? Jeg har fået en Patrick, journal. what? En Good journal. luck. Hvor fuck er Palle? Oh my god, Patrick. Patrick? Palle? Hello? Palle? Palle? Hvor er jeg på vej hen? Hvor fuck blev du af? Palle, vi Hvad skal fuck ikke laver samme du sted, vi deroppe, skal over mand? main entrance. Kom her. Åh, nej, det Vi er skal god idé, til det er god idé, main det er god idé. Måske går vi op på pipes, og så til venstre, så fra højre. Ja, er det ikke sådan? Ah. Jo, sorry. Beast! Nej. Stakkels Markus, dude. Fuck. Ved du, hvordan jeg havde på Det gik første ind i mission? Jeg skibet. blev bare voldtaget. Gik ind i skibet, dude. Han skulle have lukket døren efter sig. Husk, skibet større. Det er bare et leap of faith. Okay. Hvor er Palle henne? Jeg faldt ned. Der er no way, han er død, vel? Nej. Patrick? Hallo? Hallo. Kom. Palle. Palle. Vesbjerg. Hvor fuck er Vesbjerg henne? Oh my god, Palle. I don't know what to do. Kan du komme op her? Nej. Og man kan heller ikke jump crouch. I'm so sorry, man. Jeg vil ikke... Nej. Vesbjerg? Vesbjerg? Ja, hvor fuck er I henne, mand? Hvor fuck er du henne? Kom herhen, mand. Jeg kan ikke se dig. Jeg er nede. Okay, Palle han fejlede jumpet og gør det lige hurtigt igen. Er han død? Nej, men han sad Men- på railing. Han kommer her. Okay, Hvor fuck er du henne? Er du bare nede nu? jeg er hernede. Jeg er nede under pipe. Pas på, der er nogle bier. Nå, Fordi vi skal her. Vi skal main entrance lige her. Få der bier videre. Kom nu, mand. Hopper bare ned her. Hallo, kom. Åh. Ikke det. Alright, fellas. Let's go. Okay, Let's get some work done. loading. Ja. Hver gang vi tager de der gule lyste ting, ikke?
Så er alle strømmen går ud, så lad os vente med at gøre det sådan som den sidste ting. Det plejer også at være med så. Altså, jeg har allerede mine hands fået med. Du kan sætte den ned sammen med fire exit. Ja. Der er et exit her. Der er en exit lige der. Okay. Nej, det er ikke en helt anden side. Nej, vent. Jeg går lige ind. Vent. Hvor er jeg? Jeg tror ikke, vi er over med turret. Du skal til skib. Nej. Skal vi gå tilbage og explore? Jeg føler altid, der er monster i de mørke områder, og der er rigtig meget loot i lyset, som man bare lige kan tage. Men vi har Fuck det der, hvad fuck er det der? Hvad? Jeg hørte også noget. Hvad er der? Hvor er Palle? Jeg er lige her. Hører de ikke det der? Jo, men... Ved du hvad, Palle? Så går du ikke hen til det. Lød det vendt? Patrick? Ja, vi er hjemme. Ja, skal vi lige finde det sidste item, og så derfor vi? Ja. Det er den forkerte vej. Den vej. Er det bare exit? Go. Exit. Tror ikke, du får efter os. Det er lige meget, vi skal den eneste vej, der er. Jo, okay. Hvis vi vil have en ekstra item. Lægge. Fuck helt Der er no way, at jeg går derned. Der er no way, jeg går derned, nigga. Brad, jeg har hørt noget, der lød som om, at den havde flere ben, så jeg tænkte... Jeg så den. Det var en kæmpe vej. Nej, ja, den vej. Okay, anden vej. Vi går den vej. Den vej. Det er fint, vi fik en bottle, vi er rich. Jeg fik også en screw. Guys. Nice. I can't run. Ja. Fat ass. Knap. Det er vores skib, se den lille sådan af. Se, vi behøver slet ikke at gå sådan en fucking retarded route op ad bjerget på de der pipes der, vi kunne bare gå derhen. Bortset fra Palla. Det er også. Bortset fra Mark. Husk der er bier, så skynd jer ind. Det er rigtigt. Ind og så luk døren, Okay, åben. Nikke. Fucking bomb. Okay, let's get the fuck out. Hvorfor åbner du døren? Alle. Det er baby. Okay, vi har fået en huge paycheck, boys. Så vi kan lave walkie-talkie. Ja, vi gør. For $20. Det er nok. Marcus er lazy. The laziest. Ja, jeg er pro. Most profitable. Jeg er Goddamn. Hvorfor? Du er skidset. Hello, niggas. Hvad så, Marcus? Marcus, jeg så de der bier chase dig ind i der. Jeg prøvede at lukke døren, men de fulgte efter mig. De var electrical bees. Det er en fucked up opfindelse. Report to the company building. Vi skal over til company. Det er Palle, der laver den der lyd. Patrick, der skider i bukserne. Okay, tag bottles op, boys. Og tag alting her også op. tag den der hairdryer en eller anden, sådan der. Ja, nice. Okay, vi har... Har nogen af jer, har trykket start? Hvordan skal jeg trykke land ship? Ja, land that shit. Man skal huske at sætte kursen til den rigtige planet, så vi ikke bare lander på det tilfældige. Ja, du skal sende den til company. Du har bare sendt den til company. Har vi taget det hele? Ja, okay, nice. Kan jeg droppe bare en enkelt skrue, så jeg har sådan noget lækkert? What the? Jeg tror du fucking... I skal lægge det hele først. Nej, giv mig min flashlight tilbage! Come on. Er det alt? Jeg kom til at give min fucking flashlight. Det er fint, vi får paycheck. Okay. En gang. Oh my god. Guys. Jeg fik en flash. Jeg fik en flashlight igen. Hvad gør vi? Din viser. Altså, han skal købe den jo. Skal vi bare leave, eller hvad? Jeg er spectator herfra, så I... Hallo. Jeg forstår ikke, skal vi bare leave? Jeg ved ikke. Jeg ved ikke. Oj,
Han tog lige alting. Tryk lige igen. PJ! Ja, okay, let's get the fuck out. Nice! Okay, Mark, I'm sorry, This bum. Oh my goodness. Oh my god. Now watch me whip. Watch me whip. Now watch me whip. Jamen, vi kommer ikke, Markus. Vi fik en fine. You nigga. Nå ja, vi glemte. Nå, det er fordi den spiser, Markus, jo. En Oh all-time shit, bonus. new quota. Her, Markus, tag dit flashlight. Og jeg vent, skal vi lige se, hvor meget money vi har? 188, boys. Hvad vil vi bestille? Walkie-talkies. Er det 4 walkie-talkies? Ja, I Yes, guess. sir. Hvad kan vi købe? Walkie-talkie 4? Ja, Jeg kan købe... Okay. Ja, okay. Men vi skal lande først. Ja, ja. Ja. Skal vi lande samme planet som før, eller skal vi lande? Nej, lad os prøve at finde et nyt sted. Okay, moon. Men kan vi ikke... en af os har en eller anden sådan form for self-defense eller sådan noget? Der er 3 eclipses, guys. Land på den, der ikke har eclipse. Ja, det var jo så. Dag, 0 kroner, confirm. Patrick, hvad fuck er det, der sker? Det er mig, der drikker. Du står... Drikker du som en fucking hund, nigga? Det lød som et pissbar, sorry. Ja, Jeg drikker af en skål. Ja. Ja, gør det. Megalo. Se, nu gjorde du det samme, nigga. Du gjorde det samme, nigga. Det er svært. Du gjorde det samme. Nobody heard. Okay, guys, jeg bliver tilbage, okay? Jeg styrer Oh kameraet. shit, det ser jo kinda... Okay. Altså, der er nogen, der skal styre kameraet, guys. Ja, vi skal bare have walkie-talkie. Nah, this nigga, who does he think he is? Who does you think you Vi har is? brug for alle sammen at være her. Vi skal lige have vores walkie-talkies, så lad os lige vente til den spawner. Hvor er det, den spawner? Oh shit. Den burde komme. Den spawner lige om lidt, den spawner om 30 minutter. Husk 30 nu at minutter passe på spawner. dyr. Så vigtigt det er ikke. Hallo? Den heroppe. Oh shit! He's feeling, yeah! Nej. Okay, boys. Walkie-talkie har også brug for power, så bare lige power den sidste gang. Yes, sir. Test 1, 2, test 1, 2. Tænd for walkie-talkie på Q. Tænd på Q. Vi hører mig. Ja. Over. I hear you, nigga. Okay, recharge, nigga. Erik, hvad er det, man siger på dansk i stedet for over? Er det bare slut? Over. Alright, vi har brug for money, vi har brug for money. Skal jeg blive behind? Nej, jeg gør Nah, det. nigga, you going with me. Come on. Okay, fint. I kan slukke walkie-talkien på Q også, hvis I ikke bruger den. Ja, Okay. sluk den på Q. Erik, du styrer kameraerne med den her, ikke? Kan du se? Den øverste knap. Okay. See this? Yes. Erik? Okay, Erik. Og så på terminal, ikke? Hvis der er nogle døre, så kan du kan skrive dørnummeren ind, og så kan du åbne eller lukke den på os, hvis så du er der true. er bare open door og sådan noget. Her, i terminal, så skriver du bare dørnavnet, som det den hedder, døren. Ja, Yes. den kommer frem, dørens navn kommer frem, så... Okay, alright, good Okay. luck, soldier. Erik, jeg vil have, at du skal tjekke op på os med walkie-talkie, når den bliver 12. Let's go. Let's go. Alright, where are we going? Jeg trykker på hele tiden, fordi jeg har infinite power. Mener jeg har mit Okay, flashlight. true. Okay, over. Erik, nej. Oh my god, der er hella bees. Men nej, de er chill, de er chill. Er de chill? New creature. Alright. Okay, hvor fuck er det, de chill? Hvordan ser det ud, Erik? Jeg fandt ud af, at de der nye bier der, ikke? De har danger level på 30%. What?
De nye fluer i fandt, ikke? Flisene, ikke? De har et danger level på 30. Roger, det er det. Vi har fundet en bro, Erik, og main entrance. Yes, over. Vi er inde i bygningen, kan du se noget? Ja, hvis I går den anden vej, I kommer fra, så kan jeg se H5, hvilket jeg tror er en dør. Hvis den er rød, så er den lukket. Hvis den er grøn, så er den åben, ikke? Den er grøn. Jeg tror, der muligvis er et monster inde i... 2 monstre inde der, hvor I er. Jeg ved, der er to grønne triangles. Hvad sagde du med monstre, Erik? Inde i det lokale, jeg er lige nu, ikke? Der er 2 grønne ting. En af jer samlet den op. Nå, det er items, der er items. Jeg fandt radioactive Der er ting. en til anden item. Når der er I samler radioactive ting op, så slukker lyset. Kan I høre mig? Jeg prøver igen. Kan I høre mig? Test 1, 2, test 1, 2. Kan I høre mig? Ja, hallo. Jeg kan høre det. Okay, jeg ved ikke, hvad der skete, men der er 2 radiation power ting der, ikke? Der kunne jeg ikke få kontakt på jer i ret lang tid. Jeg kan se en rød cirkel i et rum 2 gange til venstre. 2 gange til venstre. Ja, den er på vej mod jer. Jeg vil gå ud af lokalet, exit bygningen så hurtigt som muligt. Okay, Okay, gå væk fra den. Jeg ser lige hurtigt på dataterminalen, så kan jeg selvfølgelig hvad den gør. Den er i rummet, kan du høre mig? Okay, Erik, vi kan gå ud. Det var åbenbart et sådan slim monster. Okay, ja, jeg kan finde ud af at se monstre på terminalen, så jeg ved ikke hvorfor, men nogle gange kan jeg ikke rigtig få kontakt til jer, når jeg ved ikke hvorfor. Det er fordi, at han er måske fjernet power med... Han tog den af radiation. Okay, super. Jeg kan ikke se nogen monstre uden for apparateren. Okay, det er godt. Ja, højreklik og broken. Ja, den er fucking insane. Okay, Erik, vi er udenfor skibet. Ja, jeg kan godt høre dig, Markus. Holy shit. Look at what I got, Erik. Goddamn. 80 dollars for den her. 80 Den er dollars. 80 worth. Men hvor meget for den her? Hvor meget for de her? Oh my god. 62. 93. Damn. Jeg kan ikke se, Vi Skal vi gå ind igen? Skal vi gå ind igen? Nej, den bliver mørk nu. Jeg tror ikke, vi kan nå det. Skal vi sende... Jeg er villig til at gå ud. Bare for at Jeg er tjekke. også villig til at gå ud. Så længe Erik Alright, overlever, så er det jo fint nok. jeg bliver med Erik her. This nigga. Okay, jeg har recharget. Okay, Markus, det er me and you, nigga. Ja, det er you and me, bro. Recharge this shit. Men inden I går, kan I huske roaming local... Lad mig lige hurtigt finde ud af, hvad tingene hedder. Bro, we don't got time, nigga. Ja, vi har ikke tid, Okay, Ja, okay, kom, vi går bare. Never. Okay, vi skal nok skynde os. Held og lykke. Det er nu, Markus. Bye. Okay, så det er ret cool, hvad man kan se på den her. Ja. Hallo, kan I høre os? Hallo? Man mister kontakt. Det er lidt retarderet. Test 1, 2, test 1, 2. Ja, vi hører. Okay, super. Jeg skal nok advare jer, når der kommer monstre og shit. Hvis der er det. Jeg skal nok åbne og lukke døre, I har brug for. Ja, vi er på vej ind i main entrance. Okay, Palle.
Døren kan ikke være lukket for evigt, så vi skal ikke bare have den lukket hele tiden. Erik, kan du se, om du har fundet et entry log? En journal entry? Yes sir, den hedder Screams et eller andet. Ja, very nice. Main entrance er her. Vi går ind i main entrance. Ja. Hvis det er, så en af os slukker for radioen, des mindre I splitter op, så jeg er mere power på shitet. Okay, kan I høre mig? Stop, gå tilbage. Det er bare slime. Okay, det er bare slime. Skal jeg finde ud af, hvad den hedder, eller hvad den gør? Det ser ikke ud til, at vi kan gøre noget mere. Slime blokerer for... Ja, slime blokerer. Jeg tror bare, vi skal... Hvis vi bliver der i 2 sekunder, så kan jeg finde ud af, hvad den gør. Det er jo... Vi har ikke 2 sekunder, Nikke. Hvad fuck er det der larmer? Guys, I skal tilbage. Vi kan høre noget udenfor. Vi kan høre noget nasty udenfor. Der er et eller andet huge udenfor, og jeg ved ikke, hvad det er. Det er virkelig mørkt, over. Det er virkelig mørkt, Erik. Vi har brug for din assistance. Bare gå. Fortsæt bare. Vi er nede, når jeg er lige nu, tror jeg. Okay, det er udtaget. Keep in mind, der er måske et huge monster, lige udenfor, men vi ved det ikke. Oh shit! Luk døren! Luk døren! Vi ikke lukke! Drenge, I kan ikke komme ind lige nu, der er en fucking kick. Gå væk! Løb! Døren åben! Løb ind! Hvis vi døren åben! Hvorfor havde I lukket døren i fucking pigtail? Fordi han tog hånden ind og greb til os, bare. Jeg var ved at nakke Palle. Men jeg kan høre et eller andet i en del tid, ikke? Det var først, at Palle sådan bemærkede. Er der ikke et eller andet, vi kan høre her? Sådan, jo. Hvad fuck? Så du den? Vi så kun hånden. Oh my god, den skiste Markus levende. Jeg gik udenfor for at tjekke, hvad fuck det var, der larmede, ikke? Og så ser jeg bare Siren Head looking ass. I motherfuckers, man. I fik mig dræbt igen. Dude, hvis I ikke fucking lukkede døren... Vi bliver nødt til det her. Prøv at fucking grab os. Nah, bro. I fucking... Han havde hånden igennem, bro. Nej, jeg føler, det var vores for, fordi han gik væk fra at chase jer. Men vi kunne ikke vide det, før vi så på radaren, og jeg var ikke derovre. Jeg kiggede på radaren, You gotta men be der var on ice in the sky, nigga. You gotta be on ice in the sky, Ja, nigga. jeg var ice in the sky, men så gik jeg udenfor i 1 sekund for et lægge. Then how is you the ice in the sky if you outside, nigga? Fordi Patrick gad ikke at gå udenfor for at se, hvad det var. Nej, jeg så det der hånd. Jeg havde ikke brug for at fucking se mere. Nah, Palle, det er ikke. Vi går rent faktisk ud for at fucking få items og mere supply, og så kommer du der, lukker døren, og så er du sådan, advarsel, ikke? Jo, jeg sagde, der var noget i. Prøv at høre, jeg warnede alle tidligere og sagde, guys, der er et eller andet humongous udenfor. Cap. Speaking of det, siden jeg alligevel er indenfor, er der en, der vil have min flashlight? Ja, jeg skal Giv have den det. til Markus. Giv den til Markus. Ja, tak. Erik, held for at være cam guy. Skal jeg min flashlight? Jeg har ikke. What? Jeg har ikke flashlight. Jeg har ikke. Nope. What do you mean? Men jeg synes, hvad for en Patrick er planet? den, der mindst qualified til at være tilbage. Vi må nok lige læse om den nye monster, fordi det er sådan... Jeg er the eyes in the sky. Jeg er the UAV. Nej, du er Okay, Palle er vores UAV. Palle er vores UAV. Jeg trust dem. Okay, hvor er det, vi kunne tage hen, Ken? You decide. Må jeg lige hurtigt læse de nye først? Ja. Altså, come on, mand. Nul. Fuck de der locust. Hvad sagde den der journal, Erik? Jeg har ikke tjekket det. Jeg så på Lad mig- radaren, så ikke noget. Jeg vil godt tjekke den. Yes.
Der må du lige tjekke, hvad fuck de der forest niggas. Ja, jeg vil gerne vide, hvad fuck Jeg sværger, du er sådan en troll-fyr. Sådan nogle snakes. Jeg går helt Marcus, vi går alene sammen med Vessel, bro. For fucking... Okay, jeg fandt Så er det supplies. Det var jeres Kan I huske idé. den der Jeg slime? sværger, i virkeligheden, fuck det der. I virkeligheden, jeg sparker dig ud af skibet, Palle. Palle, du bliver Nej, jealous. i virkeligheden er du aldrig kommet på skibet, din nigger. Så... I virkeligheden ved vi aldrig have gået ud. Marcus, i virkeligheden ved vi aldrig have gået udenfor midt om natten. Nej. Så vi vil have stemt the fucking I vil være ligesom mig. Der står her, at du ved, den der sliming, Maybe. Ja. den har 0% danger. We won't know. Nå, okay. Så jeg tror, den er kun dangerous, hvis du går ind i. Jamen, Nej, det er jo den fucking fint, gik ind i mig. Hvad mener den? Den gik ind i mig. Den siger, hvis du Hvad holder i med, hvad med King Kong? Hvad kan du se om King Kong? de hedder forest keepers. Okay. De gør har de? danger level 50%. Ja. Behavior. Altså, den samlede Marcus op og spiste ham, dude. Så jeg tror, det er 100%. Hvad med slime? Sniper Slime og Zero. Så længe du ikke går ind i den. Nå, men forest keepers skal rent faktisk ikke engang slå folk ihjel. De gør det bare. De kan se Det er langt. fuck bestiary. Lad os ramme en ny planet, kom. Ja, okay, så det siger basic Det bare. er så loud, når du drikker. De der store niggas, ikke? De kan se ret langt. Men hvis du bare er i cover, så kan de ikke se. Så man skal crouch rundt om dem. Ja. Hvem? De der big tree niggas, Marcus, der spiste der. Okay. Ja. Du kan se Okay, noget. lad mig fucking gå i panik, når det er jer, der styrer døren. Ja, det er der i safety i skibet, dude. Bare Marcus er ikke ude. safety, døren var åben, og han stak sin hånd ind, bro. Det var ikke safe. Det er fordi, han kunne smadre din ass cheeks, og det er så, man, who the fuck farted in here? Bro, the whole planet can smell that shit. The whole planet could smell that fart, nigga. Alright, Erik, vi har sendt til en god planet. Yes, den her findes, det bliver rigtig godt. Er der ikke clips på den, så skal vi da... Der er ikke noget som helst for det. Hvis der er en af jer, der ikke... kan jeg få en walkie-talkie, eller... Det... Vi kan godt købe Du har en, sgu vi har den 121. Det er rigtigt, vi kan godt købe, hvis det skal være. Vi burde måske købe... Må jeg købe en nu? Ja. Skal vi købe pro flashlights? Nej, vi burde nok sørge for, at vi har penge. Nej, det er fint nok, fordi det går ikke med til vores quota, jo. Jeg tror, der stakker. Men tør vi ikke lade passe være tilbage? Ja, Palle, we trust you, okay, Palle? Okay, put your trust in me. Hvordan bruger den her? Så basically, ikke? Du trykker på den hvide knap for at skifte, hvem du ser på. Alle de røde ting slås ihjel, så sig, når de er der. Og Okay. de grønne trekanter og shit, det er ice shit. Okay. Boys? Ja. Jeg har købt et flashlight og en pro. Nej, jeg skulle walkie-talkie og en pro. Ja. Jeg vil også godt have en... Ved du, jeg har Du skal ikke... købe flere til os alle. Ja, fuck, jeg har ikke... Nej, bare en af gangen, Ja, fuck it, så længe en af os har, så er det fint nok. Bare go. Skynd dig. Er det Palle, der fucking siger det der? Okay, bare tag den. Okay, jeg skal walkie-talkie i hvert fald. Ja. Okay, jeg dropper det. Jeg tager... Okay. Jeg har flash. Okay. Og vi kan det gøre Roger, aldrig. kan du høre os, Palle? Ja. Snak i walkie-talkie. Okay. Hallo, skifter. Patrick, tænd walkie-talkien. Ej, Palle, det der magt er jeg synes ikke. Palle, klik Q. Og så hold left click ind, når du snakker. Is this show radar operator? Kan du høre os, Palle? Roger? Yeah, okay. Our eyes in the sky is up. Alright, fucking eyes in the skies, we're doomed. We are so dead with this nigga. Okay, man, Okay, men fuck de mysterious ways. Vi ved, hvor den er, Ja. Jeg tror, det er den nye planet der. Er det? Den Ej, der det største skulle da- optimisme var der ikke før. Fuck. Jeg fandt den. Dimensions.
Vi skal bare køre her. You go. Jeg går. Det er nemt. Du er Okay. fine. Vi skal bare holde forward in. Nice. Kan du lade være med at spænde knappen? Hallo, gider I slap af? Ja, Patrick, hvad så? Sig, jeg skal holde knappen med. Nej. Thank you, Palle. Palle, vi er på vej ind nu. Vi er på vej ind. Fucking. Hvad siger Palle? Jeg fik noget. Okay. Var en key? Key. Der er en metal sheet Der er her. meget her. Der er meget her. What the fuck, der er meget. Okay, lad os gå tilbage. Er der hvad? Der skal Ja, men det er 20-handlet. Markus, du kan bare lægge ned og samle alt muligt andet op imens. Jeg har fået. Nej, hvis du lægger ned, kan du samle mere lort op, og så kan du tage Okay, Der er klar. Nej, jeg har ikke mental space. Jeg har Palle, 20 kan du ting, holde jeg øje på mig? Palle? Nå, okay. Jeg har 3 scrap ting. Jeg tænker bare mig løb på tilbage, hernede. så. Kan du sige, om der er noget? Ja. Jeg går tilbage med Palle så. Okay, Besme. Jeg går ned. Er der monsters? Okay. Øj, hvad så, Erik? Nice, okay. Hør lige efter. Markus, jeg Er går der tilbage noget? med sit shit. Nej, hvad der? Flip switch. Okay. Jeg har lige flippet alle switches, men jeg ved ikke, hvad det gjorde. Var det power off? Nå, okay, kom. Vi slukkede et eller andet. Anyways, Besme. Ja. Jeg har en key. Sig til... vent her. Der er en bottle her. Ikke? Hvad siger du, skal vi gå hen? Hej, jeg er på nu. Hvad skete der lige der? Fuck, Markus. Skal jeg bare gå lige ud? Lige ud! Hallo, Palle, hvor er det, du ser hen? Besme er lige blevet gået ned af et eller andet. Hallo? Hallo? Hej. Døde du? Jeg kan ikke se nogen machine gun til. Der er en machine gun i hjørnet derovre, men den skød jeg ikke før, så jeg troede, den var nedenunder. Vi er nedenunder. Nå, så er det måske derfor. Du skal komme op igen. Nå, det synes du alligevel. Hvordan kan jeg slukke for den? Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, hvis det er. 2 sekunder, jeg går ind og kigger på Markus. Skifter. Markus, op. Til venstre. Yes, følg den vej. Til venstre igen. Jeg prøver ikke at komme ind til det der spil. Jeg prøver at løbe forbi den. Den skød ikke på Hallo, mig ned. Patrick er en fucking Hej. cunt. Jeg spurgte ham, okay Palle, holder du øje med mig? Så siger han, ja. Bare følg den vej. Så siger han ikke, at der er en fucking sentry lige ved siden af os. Hvordan What? fuck fungerer den det? vej Man, op. jeg synes, vi gik ned ad trapperne, ikke? Se! Så jeg tog den Der- der case op, og så fucking sprintede jeg bare som Ja, en du gun. nærmer dig. Ja. Nå, det, oh my god. Se det, hvad Palle laver lige. Sådan der op. Se det, hvad Palle laver. Han kigger på Markus, fordi han er løjet. I stedet for at hjælpe. På kort er der en pil, der viser, hvor man skal gå. Jeg kigger tilbage på Erik, men jeg tror, du er der. Du skal bare følge den der vej. Nå, gør han det? Gør han det? I kan ikke høre os. Han kan ikke skifte tilbage til det. Øj, jeg kan se os nu. Se, vi er døde der. Hvad så, Erik? Er du i live? Hallo? Han kigger, det står bare stille. Oh, shit. Ja, du der. Hvad fuck er han under på? Erik er død. Jeg tror, Erik og Besme er død. Kan jeg være... The radar man? Jeg tror, vi skal have en ny... Jo, Markus. Eye in the sky. Ja, Palle. Erik og Besme er død. Er du sikker? Ja, de rykker sig ikke. De svarer heller ikke. Skal jeg tjekke på dem? Nej, Lad ham det kan blive nat. Jeg tror bare, vi skal gå videre. Fuck, hvordan kommer jeg op herfra? Kaste. Kan du kaste den?
Jeg skal sige det 100 gange. Men kan jeg ikke samle den op herfra? Kan du? Jeg kan ikke se den. Hvor fuck er den anden? Fuck. Hvordan fuck skal vi komme op der? Er der en anden vej? Kan han ikke gå en anden vej op? Hvor der sådan... Prøv at gå op på den anden side der. Ja, ja, ja. Skills. Alright, let's get in. Det var meget profitable, hvis vi ikke døde. Ja, hvis... Jamen, det var også, ret meget, jeg fik. Kig her. Det var 70. Hvorfor er det godt, Vi har masser. Alright, let's get in. Let's get God, up. at Markus gik Nej, tilbage, dude. Palle. Hvad? I'm going back. Bro, det er nat. So what if it's night? Alright, We don't do this. Når der er det, så det var Sig, at han skal reach den der. Palle, du skal bare trykke mig igennem. Okay. Nej, Palle, luk døren, nigga, den nat. Okay, Vi Palle. kan lave Ja, så Markus. autopilot, skal vi gøre det? Skal vi sige autopilot? Nå, fordi han Jeg gør det. Okay. Jeg gør det. Eller vent, vent, fordi Han dør. Han er har død. sagt til mig, fordi altså, og Markus, vi får pilledes. Jeg kan høre shit udenfor. Vi skal bare køre ud. Han kan høre shit, og han tjekker ikke Ja. andre af sig selv. Og se Der er kæmpe monster! Der er kæmpe monster, bro! Lige ved dig! Han nej. Kom back! Jeg kigger ikke på Markus. Døren er åben. Come back, der var et huge monster. Kom døren, bro. What? Jeg så ikke noget. Ja, hvad så? Start that shit up. Jeg tror, dit shit er delayed. Jeg tror, at min er Holy delayed. shit, det var huge, Du har Markus. sådan et huge Den var delayed, ikke- hvor jeg kan høre Kunne du se den i detalje, eller hvad? Nej, jeg kunne bare se en kæmpe dot lige ved siden af dig. Oh my god. Kæmpe stor, bro. Det var det er bare måske fordi- den, der fucking Har du flækkede. set skib for dig? Ja, ja. Okay, men jeg kan bare høre ting i den, fordi den Fuck. Secret. Okay, jeg skal have et word med Mr. I in the Sky. Jeg skal kraftedeme have et word med dig. Prøv at høre, jeg snakkede med Markus, jeg skulle guide Markus hjem på Jeg samme ved tid. ikke, at der er en turret, og du siger ikke noget til os, så vi... Jeg sagde, der var en turret. Jeg sagde, der var en turret. Jeg sagde, der var en turret. Så når vi kigger i Deathcam, hvorfor fuck kigger du på Markus, når han er udenfor? Fordi han skulle hjælpe til at blive guidet hjem. Og så kigger jeg tilbage, og så er I begge Du sagde ikke, døde. hvor der var en turret. Du sagde Jeg sagde, ikke, hvor den der var var en nedenunder. turret. Jeg sagde, den var nedenunder, og så siger Erik, jamen vi er nedenunder. Og så er jeg sådan, okay, hvad fuck skal jeg så gøre? Men what, er mine ting virkelig delayed for jer? Ja, jeg kan høre alt, hvad vi siger sådan i 30 sekunders delay. Nå, altså, jeg kan godt høre dig nu, men vi kan høre os selv i ekko sådan 5 sekunder efter. Okay. Palle, du... Det er ikke så slemt, det er kun når vi er tæt på dig. Okay. Det er faktisk ikke så slemt. Nå, skal vi... Hvem får vi til Eye in the Sky, så når det ikke er Palle? Er det Markus' tur, eller min tur? Jeg vil godt Tænker- være scavenger, bro. Jeg synes, det er boring at være... pussy Du as burde prøve Eye in the Sky. Du burde prøve Eye in the Sky. Jeg vil godt prøve Jeg er på. god til at Giv mig en samle walkie-talkie. Giv mig en walkie-talkie, så er jeg Eye in the Men Sky. vi mistede al vores equipment, fordi vi døde. Nå, det er rigtigt. Skal vi Men lige købe der er noget? fucking meget loot ved siden af den der sentry turret til gengæld. Men jeg køber lige... Jeg køber lige... i rummet alene på grund af, at vi er døde. Du Jeg køber kan det lige ikke. 2 walkie-talkies. Jeg vil gå tilbage, når det er ikke til dig, Palle. Jeg vil gå tilbage for at hente jer, ikke? Eller bare se, hvad der er sket, ikke? Ja. Og så siger Palle, get the fuck back! Du er big ass nigga! Det er klart, altså. Hvordan så du om ikke? Han Hvad er den her? var March? fucking kæmpe, Markus. Okay, vi går ind til March. Markus, vi Don't laver know. recall ting, fordi vi sådan ikke går tilbage. De går bare ned og Men dør. jeg så det godt, og så tænkte jeg sådan, jeg så at I lavede vote, plus Palle sagde det der, så jeg var sådan like, oh fuck, oh shit. Palle, han så sådan et Jeg synes, det er double trouble på mig. Nå, Mads, køber du lige... Jeg har købt. Det kommer ned lige om Hvad lidt. har du købt? Nå, men er det 2 walkie-talkies? Okay, boys. Hvor meget var det, vi skulle have? 210, ikke? Vi har 160 lige nu. Vi har en masse lige nu. Men vi skal have noget, vi skal have meget mere. Vi skal have 100 mere mindst. Ja, vi... Men mangler skal vi også, bare sige fuck Eye in the Sky, så vi kan have så meget loot som muligt. Nej, Men det her... Nej, det er boys. Vi mangler 80, okay? Vi skal have 80. Okay, go. You go. Hvor er den ice cream? Okay, og hvis vi ser Trini, ikke? Så hvad fuck lukker?
Altså, spawner vores fucking Ja, ja. walkie-talkie. Nå, Der er Hvor ikke er så det også. Erik, kan du ikke være Ice in the Sky? Jeg vil godt. Men det er nej, det er min tur. Jeg vil godt prøve. Ja, han ved. Okay. Okay, jeg har også en Okay, walkie-talkie. så kommer du til at finde ud af. Nej, den er igen. Nej, Nigga, go. Jeg skal nok protect jer. Jeg tror, jeg så... Jeg skal nok protect jer. Go ahead, boys, go ahead. Jeg Kom, bliver til mig. Ja. Men hvor er du, Erik? Okay. Palle, Ja, du skal tælle din walkie-talkie. ja, men jeg Ja, vi fandt Du skal ikke falde ned. Alright, we found that shit. Bare skynd jer løb, bare waste stamina. Okay, Besme, kan du også? Ja, kan I høre mig? Yes, sir. Vi går ind nu. Okay. Og ind til venstre for er der et item. Ikke, der ved modsat vej er der et item. Der er også et item heroppe, hvis I går lidt længere. Lige der, ikke? Til højre. Giv mig der, de er direction. Hvor fuck blev de andre af, ja? Hvad er det her? På et niveau under. Nå, ikke der. Pas på, der er en tøl, pas på. Ikke åben. Okay, den her. Du kan gemme den der. Boys, okay, slap af. Til gengæld. Okay, boys, den er 43. Vi mangler kun 40. Okay, 40 i value. Du kan gå ned med dem, eller har du fået det der item der? Nej, de går op. Nej, de gik et niveau op i et rum, hvor der var, man kunne se dem, så jeg talte med dem. Bare fortsæt den der vej, så er der et item. Yes, jeg har ikke nogen lommel. Der er et eller andet, der blinker rødt. Lad være med at tage den Der nu. er ikke noget. Okay. Jeg kigger lige, der er ikke noget. Boys. Så bare et item bagved. Vi kunne godt tage den. Vi kunne godt tage den og Der er skrive. noget, der er noget. Skal jeg bare gå tilbage? Erik, gå tilbage. Okay, Erik, men inden du gør. Tag den her. Smid lige den her, og så tag den her. Okay, Besme, Okay. jeg har en two-hand item, og så jeg tager den op, og så går jeg tilbage nu. Okay, sure. Alright. Du skal snakke med mig. Jeg holder øje med dig, Markus. Kan du se noget? Jeg går ind i et rum lige nu. Er der noget? Det ser ud, der er et gyldent item. Jeg ved ikke, hvad det er. Lige der er der en gylden ting. Lige der ved Palle. Lige der. Palle har fået den. Jeg ved ikke, om det er noget. Den lyser bare gylden for mig. Der er ikke noget for mig. Jeg nærmer mig et rum. Jeg går op ad trapper. Er der noget? Jo, jeg kan ikke se noget lige nu. Der er loot derinde. Masser af loot. No enemies. Har I jeres hands full? Hvis I har jeres hands full, så bare gå tilbage. Vi slutter nu. Ja, bare gå tilbage nu. Besme, Ja, hvad så ikke? der er den næste lige ved siden af vores skib. What? Ja, der er sådan en elektron, der er sådan lige ved siden af. Ah, hell nah. Ja, sig Alright, det. go. Get back to work. Get back to work. Guys, der er den næste lige uden for skibet, men hvis I bare dodger det, så er det fint nok. Yeah, get back to work, boy. Get the fuck back to work, Det er 2 boy. p.m. Det er 2 p.m. It's time for my Get lunch the break. fuck. Get the fuck back to work. Boy, Hvad siger de? get out. What? Det er Get out. Go. We need money, nigga. Go. I'm the eye in the sky for a reason, boy. I'm the boss, man, of this shit, boy. You're the eye in the sky. You ain't no I'm the eye in the sky. That's the boss. Jeg That's the skrev ud, da det boss. var, at du satte din jobtitel ind, fordi det var ikke boss. Det var nemlig... Det var Sigma Male. Det var det var. Jeg skrev Hvorfor sådan troller I os, I fucking swine? Hvorfor troller I? Hvad mener I, troller? Ja, fucking stay on the talk. så siger du ikke noget. Hvad mener du, nigga? Nah. Hey, skriv Okay, det bare nu. successful. Eller Altså, hvad? jeg tror, vi har nok money nu.
Vi skal Ja, også det er tage nok- det det er der mere nok. i storage. Skal vi skade noget, eller skal vi ikke lige... Nej, nej, 300 det er fint. Okay, fint. Jeg starter shippet. Vi har $80 profit lige nu. Eller, så- Nice. Hvordan går man tilbage? Du skal vælge den rigtige planet. Du skal vælge company, please. Skal jeg skrive company? Ja. Okay. Det var også lige på dagen. Company is buying at 100%. Ja, det betyder, at vi kan sælge for 100%. Så. Og den her gang Nice. slår vi ikke hinanden ihjel, for der er penalty. Okay. Alright, pick up some items. Ja, hvorfor måner du? Okay. That was not just drinking, nigga. That was not just drinking, kid. Nå, pas på, I ikke sælger jeres walkie-talkie. Ligesom. Vi har én ting derinde, så ikke... Ja, lad være med at sælge nu, Inventory er full, så vi kan ikke putte med ind. Er vi ikke? Jo. Er vi kan, ej? Okay, så der, ikke? Så får I den ind. Og sådan der. Jo, vi kan. Det kan man godt. Pas på. Hvordan putter jeg den ind? Tryk G. Nej, Palle, du er fucking troller. Det er ikke mig, det er Belsvær, der bruger for madras. Hvad skal vi lægge den på? Ja, Nej, vi- Palle, læg den på. Du er... Palle, læg den Ikke ordentligt. sådan. Bare læg den, mand. Sådan der. Jeg har flere. 2 sekunder. Øj. Okay. Han tænkt sig til det. Please. Come on, nigga. You are a Oh my good fire, God. nigga. 400! Nice. Nej, let's get the fuck out. Så sygt. Let's get the fuck out. Hallo! Open this shit, nigga. Nah! Open the door! Get in. Open the door! Nah! Hvis I vil, vi har råd til præcis én zapgun. Vi har ikke... Jo, vi har 400 Oh, wow. Nå, tager de ikke de der 216? Nej. Eller 200? Nej, de tager ikke vores penge, jo. Vi skal bare reach quota hele tiden. Vi har kun 38. Eller 338. Nej, vi har 446. Nej, 56. Ja, det er det, jeg siger. Vores profit, vores quota, det er det her, vi skal reach på 3 dage. Ikke? Boys, hvad skal vi have? Skal vi have shovel? Skal vi have... Vi skal have en boombox. Hvad fuck gør boombox? Det er musik, vi skal have en boombox. Ja, det skal vi. Hvor meget koster den? Det koster 60. Worth. Er der improved? Hvad kan vi ellers købe? Vi kan købe Zapgun 400, PCP, Inhalant. Jeg ved ikke. Hvad der? Jeg tror... Stun grenade for 40. Jeg Og købte den lyder noget. worth. En til. Køb sådan 2 af dem. Ja, okay, 4. Ja, bare mig så vi er rich. Og så er det ikke bare 4 pro flashlights. 4 har vi ikke allerede. Jo, men der er bedre flashlights. Ja, vi skal have pro flashlights. Der er en af Men jer, hvor der har mange- en pro. Eller så Ja, hvor mange pro flashlights har vi? Jeg har kun en walkie-talkie. Jeg har også kun en walkie-talkie. En er Hvad vil godt. du, Pelle? Men jeg har en flash. Den er ikke pro. Okay, jeg siger pro flashlight 4. Ja. Alright, vi har 136 tilbage. Skal vi bare vente med dem? Ja. Ja, vi kan bare... Vi ser det, hvis vi dør, ikke? Ja. Hvad for en planet, Ikke Mister? You decide, Marcus. Ja, jeg har sagt det jeg finder. Hvis du går tilbage til den der, hvad hedder den, aggression eller hvad der var ret meget loot på den. Vi skal bare gå udenom det. Og der er en, der hedder Assurance. Nej, jeg tror, at Og det er Assurance. Offense. Den havde... Offense, ja. Der var sådan over $500 hver equipment i et rum, men vi døde til fucking sindssygt. Ja. Men nu skal I ramme ordentligt med sådan. Kan jeg vide, om vi kan bruge stun grenade på Sentry Turret? Det kan vi nok. Skal jeg lave en Google search, eller skal vi bare... Nej, vi skal Nej, finde vi ud finder ud af af det. det. Okay. Skal jeg være...
The Raider, eller skal jeg bare ind? Hvad med bare alle sammen gå hen? For det her run her. Det er jo first day, så... Man kan skrive scan ind i terminal, så kan man se på den. Det er bare tilbage på planeten. Ja. Og hvad siger den? Ja, skal vi lande? Har du taget en planet, Marcus? Ja, jeg har taget en planet. Ja, vi starter. Random seed tag. Alright, vi skal lige vente på vores shit, men ellers så smutter vi bare med det samme. Hvem er Eye in the Sky? Jeg kan gøre. Behøver vi overhovedet en Eye in the Sky, let's be honest. Det er meget hjælpsomt. Fordi det hjælper os, at vi ikke bare går ind i turrets. And? We don't die. Og jeg kan hen til. Ja. Men Erik, siden vi har købt 4 ting, så skal det jo med os. Vi kan bare have det i storage simulator, hvis der er en, der dør. No, buddy. You're coming. Hey, don't open that door! Open that door! I don't think so. Motherfucker. Ja, jeg skulle have taget nogle af tingene og sat dem ind i storage. Og der er, hvad hedder det, en ekstra stærk lærte der. Jeg har ikke granate. Skal du kaste den? Okay. Skal jeg tage granate? Vil I have granate med ind? En ekstra, eller skal jeg bare... Jeg har en granate. Okay, Jeg har også en granate. Okay, boys, husk at jeres... Det er music. Jeg kan godt lide musik. Jeg vil også godt have en boombox på min workroom. Skal vi lige se en anden sang? Yeah. Okay. Alright, let's get going. Jeg løber tilbage, Iron Sky. Ja, kom, let's get going. Kom med os, Erik. We made the parkour. I see you. Jeg spækker lige nu, Markus. Nej, jeg går ind i bygningen nu. Yes. Okay, Jeg er inde i trappen bygningen. til højre for dig, Markus, ikke? Ja, inde i højre rum, og så ned ad den trappe, der er der, ikke? Når der er, man går sådan videre. Det er der, hvor den der fucking sentry turret er. Jeg skal nok sige, når jeg kan se den. Hello? Anyone? Ja, der er ikke noget her. Okay. Bedst vi ved, hvor vi er døde. Jeg kan se, Okay, vi går ind i rummene til venstre. I det rum, hvor du er lige nu, der er loot. I det rum, hvor du lige var, Markus. Okay, inde i rummet der er boksen længere over i hjørnet. Samme sted, hvor I kom ind. Den lyser lidt rød. Det gør alle boksene faktisk. Jeg ved ikke, om det er en fejl. Der er 2 items i det rum, jeg er i. Kan I høre mig? Der er 2 items i det rum, jeg er i. Kan I høre mig? Ja, vi kan godt høre dig. Ja, vi kan Der godt høre dig. er 2 items i det rum, I lige var i. Ja, det ved vi godt, men vi er ikke items, vi er ikke space. Okay. Vi har for mange items på os. Det lyder godt. Hallo? Hvad er der her, Erik?
se det på det plan, jeg er på lige nu. Okay. Der På det plan, jeg er i lige nu, jeg ved ikke, hvordan vi kommer derover, men den retning, I går i lige nu, der er monstre indeni. Den er fucking hurtig. Hallo? Løb. Væk. Gå tilbage. Ikke åbn døren. Jeg ved ikke, om I kan høre mig, men ikke åbn døren. Der er mange monster på den anden side af den dør. Jeg ved ikke, om nogen af jer kan høre mig, men der er mange monstre bag den dør, I lige var ved. Der er 2 døre. En, der ikke er åben, og så der er den der er åben. Den, der ikke er åben, ikke? Den, I lige var over ved, ikke? Der er hell af monster på den side. Der er 3 af dem. Men hvad med den der anden? Hvilken anden? Når vi hopper over fra kurs, så kan man gå til højre. Prøv at gå hen til den, uden at åbne døren. Der er sådan... Der er ikke nogen dør på højre. Okay, jeg ved ikke. Den, der lige hoppet over på et eller andet sted. 2 sekunder. Kig på mig, Erik. Yes, Palle. Ja, hvis du åbner døren der, Palle, der er monstre. Hvis du fortsætter til højre, er der også et monster, men det er en slime. Nej, gå tilbage. Det er connected til det, hvor de andre også er. Det er dumt. Virkelig dumt. Hele den section derovre er connected til nogle fucking hurtige nogen. Vent. Fejler han lige? Fallen fucking retard. Goddammit. Okay, Markus? Du slår ham bange. Løb. Den åbnede døren, Markus. Markus, den der dør, den er åben. Løb, den er hurtig, den hopper, Markus, den hopper. Jeg er ude. Bestbjerg, fucking løb. Du er nødt til at hjælpe mig. Erik, jeg kan ikke kigge væk fra den, Erik. Hvad gør jeg? Luk døren, du er ved. Og så løb. Luk. Oh my god. Luk døren. Og bare back away. Den kan kun bevæge sig, når du Vent, scan den, hvis den kommer til på igen. Hvis ikke, bare løb. Jeg kommer tilbage. Jeg skal hente det der lyd der. Okay. Jeg kan høre den, dude. Hjælp mig, please. Jeg kommer. Det rum, du er i, kan jeg ikke se noget ved, men jeg tror ikke, kan bevæge sig, når jeg ser på det. Please, bare kig der, Markus, please. Den der. Fuck er den. Den er undslippet, Markus. Vi skal ud. Slime kommer. Bare escape. Jeg er ude, Markus. Ud. Okay, dude, vi fik ikke noget money, dude, af det her run. Gjorde I ikke? Er det ikke too late nu? Hvordan den... Det der I ser på, det du ser på lige nu. En slime er derinde på vej mod jer. Slime, det er slime, ikke? Ja, i det rum og så igennem det rum, det er der, hvor den der motherfucker var. Slime var inde i jeres rum. Den kan vist nok slå ihjel, hvis I lader den gå ind i jer, men det kan bare sådan gå. I det rum, indsynsrummet, ikke? Hvis I kan gå en floor ned, men jeg tror det er der machine gun er, men hvis I går en floor ned under, der er der rigtig hell items derinde. Jeg tror det muligvis det er der, vi døde bedst. Jeg ved ikke, om I kan høre mig, men slime på vejen ned ad trappen. Ja, vi kan godt høre det. Okay, super. Pas på med trapperne, der var en sentry gun i det der rummene. Imod... Nej. Escape. Bare kom tilbage. Nej, det kunne vi ikke. Erik, you don't know what we saw, nigga. Nej, jeg så den. Den bevægede sig hurtigt. Er den udenfor med os? Nej, den er ikke... Nej, jeg kan ikke se noget udenfor lige nu. Oh my... Jeg kan ikke tro pansing noget. Nej, hvis I skal gå op. I skal gå opad. Og der er monster bag. Nej. Den chaser. Nej, jeg er så tæt på. Den er efter Markus. Jeg tror, Markus er død.
Vesper, den er på dig, den er på dig. Nej! I am so sorry. Så stupid. Det er det. Oh my. Erik. Fuck, hvad fuck var det der til sidst? Prøv at du forstår det ikke. Alt went south, bruh. Jeg så derinde, ikke? Jeg så Patrick gik over på den anden side. I kunne ikke høre mig på radio. I'm fucking almost like, når du sagde, at de var connected, så begynder han bare at spurgte det. Så jumper han. Nej, Markus, jeg tror ikke, at Palle spectated, da Markus gik fra mig. Så du, hvad der skete, da Markus gik fra mig, Palle? Ja, Da Coilnigger gik schizo, fordi Markus Jeg så det. Jeg så seriøst og skreg, da du stod der alene. Markus livede bare, og så åbnede Coilnigger døren og spurtede efter mig. Men Palle spectated også, da du kunne høre ham gå rundt. Ja, for han spydede Hør ham, så ikke rundt om dig. jeg vidste ikke hvorfor. Jeg vidste ikke. Jeg lukkede bare øjnene, da jeg sad i det der hjørne. Jeg flækkede og grinte, der ikke grinte af, jeg var hoppet ned på grund af det kolde, ikke? En chase mig, og han bare åbnede døren for Fuck man, vi skulle have hentet det der shit. Vi skulle have hentet de der Det så var det lige big pludselig ikke tanks. sjovt at grine af mig længere der. Hey, jeg var faktisk klog. Jeg efter noget flashlight der. Vi har brug for Erik med os, så vi kan få clips. Vi har brug for Erik, med da os. du sagde, at den der anden ting var connected, ikke? Jeg tror Så ikke, kunne du jeg forstår, seriøst Passer. høre... Jeg kunne høre ham run, da du sagde det. Ja, yes, du ved, fordi kortet der, hvor du var, ikke? Det var så mørkt, man ikke rigtig kunne se noget, ikke? Og da du gik tættere på, ikke? Jeg var sådan, det ligner lidt det, vi connecter, ikke? Jeg ville ikke sådan sige noget, før jeg kunne rent faktisk kunne se det, fordi det var fucking mørkt, ikke? Jeg ser egentlig røde dots bare teleportere tættere på dig, ikke? Jeg var sådan, fuck det. Også til sidst, ikke? Da jeg var udenfor, holy, jeg så, at den var der, ikke? Jeg var sådan, det går efter Markus Besby, du kan godt nå det. Men Besby kunne ikke nå det. Oh my god, guys, vi bliver alle sammen nødt til at gå ned. Jamen, jeg har Ja, vi efterladt lavede som lige fuck nu. Jeg har flashlight og... Der er Hvad okay, mangler men vi vi? bliver alle sammen nødt til at gå. Vi skal i hvert fald have walkie-talkies, ikke? desperat brug for møde. Vi har desperat brug for møde, så vi skal bare gå. Skal jeg ikke bare købe 2 walkie-talkies? Der er bare købt flashlights, der er bare gå som en gruppe. Okay, hvor mange flashlights har vi brug for? Jeg har en. Bare lad være med at købe noget, lad os bare gå. Vi har nok flashlights Ja, med paller. let's go. Kom. Ja, kom. Brugte de granater på sig? Nej, fordi hvordan fuck skal man bruge granater på en nigger, der teleporter på dig? Man kan ikke bruge den på kolde, ikke? Ja, man går i panik, man går i begyndte panik. at lave saggy på mig. Men den der dog, det var inde i spacecraft. Ja, dude, jeg så den, ikke? Og jeg clenchede mit ass til. Der var en, der campede ved døren. Der var Oh my god!